Jeg har en last. Jeg elsker Rui Van Pip. Hun, dem elsker jeg også. Men jeg er lidt bange for dem. Jeg har en kamphund, som er rigtig misforstået, men hun er sindssygt dejlig. Jeg elsker dyr, især krybdyr. Jeg har en slange, en kornsnog, der hedder George. De fleste synes, han er lidt ulækker, men jeg synes, han er for nice. Jeg er faktisk gamer. Det er der ikke mange, der ved, men jeg elsker at spille computerspil. Jeg elsker alt, hvad der er folkeligt, men jeg hader fællessang. Jeg er meget umusikalsk, og jeg har ingen rytme. Jeg kan hverken danse, eller klappe, eller synge. Og så har jeg en kæmpe samling af obskure reggae-plader fra 80'erne. Jeg er også farveblind, og det betyder, at jeg ikke kan finde ud af at sætte tøj sammen. Heller ikke, når jeg skal give min datter tøj på. Det er ret pinligt, når jeg kommer over i børnehaven en gang imellem. Jeg elsker at gå i lækkert pigetøj, men i virkeligheden er jeg ret drenget og har rigtig mange drengevenner. Jeg voksede op i Sydjylland og så rigtig meget tysk fjernsyn. Og min favorit, det var Sesamstraße. Især frøen. Jeg har en enægget tvillingebror. Og men altså, ligner overhovedet ikke hinanden. Men det synes andre åbenbart, vi gør. Jeg er far. Jeg er ægtemand. Jeg er inkarneret FC Barcelona-fan. Jeg har altid spillet meget fodbold, og i år blev mit hold sjællandsmester i 8-mandsfodbold. Superligaen siger mig intet. Men til gengæld, Peter Schmeichel er jeg kæmpe, kæmpe stor fan af. Jeg kan rigtig godt lide baseball, men det er ikke noget, de nogensinde viser på fjernsyn herhjemme. Så jeg har ikke rigtig nogen at dele noget. Jeg dyrker kampsport og yoga og meditation, og det er jeg super glad for. Noget, jeg er rigtig stolt af, det er at cykle. Jeg cyklede i sommer 1000 km på bare 5 dage. Jeg har ikke så meget for at indrømme det, men jeg er i virkeligheden en festabe, og jeg er den sidste til at forlade dansegulvet. Jeg har aldrig været sammen med en pige, men det er, fordi jeg er homoseksuel. Jeg sprang ud, da jeg var 12. Jeg har en kant med i islamstudier, og jeg taler arabisk, efter at have boet et par år i Syrien og Libanon. Forresten, så er jeg også muslim. Og så, ja, så er jeg vel kristen. Jeg er buddhist, og det blev jeg for 6 år siden. I øvrigt så er jeg muslim. Virkeligheden er nok mest spirituel. Nu betegner jeg mig selv som panteist. Og så er jeg dansk muslim. Jeg konverterede til islam, da jeg var 18 år. Og så er jeg forresten også præst i den danske folkekirke. Og så er jeg ateist. Jeg tror ikke rigtig på noget.